I dag vi har inviteret en hel masse børn i studiet til hyggelig julestue, hvor vi skal... Hansemann, hvordan tegner man en kolort? Shhh, til stille! Her vi ikke skal tegne kolorten, fordi... Jo, fordi det lille Jesusbarn blev født i en stald, og der ligger altid kolorte. Shhh, her vi skal klemme, klistre og hygge os, og lave julestads og lave småkager. Og Erik, Bettina, der skal meget mere mel i. Man kan ikke rulle med karrulle i noget, der er tyndt som pis. Ja, må vi ikke heller se fjernsyn? Til stille, klip med saksen. Jeg skal vise jer. Sluk for det lort, det er ikke julemusik. Se nu her. I dag jeg skal demonstrere for jer, hvordan man kan... Hansemann! Hvad skal du her med gammel city? For DJ Jul, så skal man trække en knallert. Og jeg er ikke gammel nok til at køre knallert. Hvad er det for nu forbandet snude? Se for den rustbunker gamle havlo ud herfra. Ud med den! Væk med den! Ud! Væk! Væk med den cykel! Jamen er I da helt umulig? Så! Nu vi skal se, hvordan det går her med at klæbe julestas. Og hvad er det for noget svineri? En juletræ, den er grøn. Den er ikke rød. Og du skal være meget mere nøjagtig, ikke smøre farve ud over det hele. Jamen det er fordi, jeg kommer til at klæbe mig fingeren. Hvad er du for en klovn? Og hvor resten af fingeren? Her, du kan samle den op. Nu du kan gå hjem, man kan ikke klippe med saks, når man ikke har fingre. Gå væk med dig. Gå væk. Nu vi skal... I må ikke stå på fuglen. Gå væk derfra. Væk. Så. Nu vi skal lave juleuro. Det er ikke jer, der skal lave uro. Se nu her. Hansemann. Hansemann. Du kan tige stille. Når du er færdig med at tige stille, du kan holde din møde. Til juleuro, man skal bruge disse blomsterpine og noget snor. Se efter. Skvarehøj. Så jeg har klippet nogle engle af papir, så... Er det dig, som har pusset næse i mine papirengle? De er helt ødelagt og krølle! Nu det hele er ødelagt, man ikke kan bruge engle, som er fuld af snot! Kom her, du også lige så godt kan få en lussing med det samme! Og dig med! Kom ikke med dig, og til stille med det jammer, vi skal lave radio! Hansemann! Hansemann! Kærne brænder! Hvad er I for nogle fuldstændig umulige unger? Skal der ikke bare karne til slakker, aske, idioter og ovnen? Det hele er svedent og ødelagt. Hey, sluk ilden i dit tøj, ellers du får skal ud af din far. Til stille. Til stille. Så. Nu vi kan bruge resten af pulverslukker til at lave en snelandskab. Her på bordet, vi har en fin lille kirke og en hus og en bondegård. Og nu det skal blive lidt snevær, så I må holde fast. Det hele blæst jo på gulvet. Nej, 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 nej. Kirken ligger knust. Nu det ikke kan blive jul. For den som ødelægger kirken, han påkalder den onde. Det bliver ingen jul for jer i år. Gå hjem og skam jer. Hold bøn, hold andagt til langt ind i januar. Hvis det nogensinde skal blive jul for sådan nogen som jer igen. Skam jer, væk med jer, hør ud. Det var dejligt. Nu julefreden kan sænke sig, og man kan få sig en næseøl. Det blev så stille, man kan høre engel gå gennem stuen. Ja, hej dag.